Hold så op. Du får ikke til det. Glem det. Jeg vil ikke tale om. Så tag det nu roligt, ikke? Jeg gør det ikke. Jeg gør det ikke. Ja, slap nu af. Jeg gør det ikke. Ja, slap nu af. Du vil vel spise, ikke? Jo, selvfølgelig. Spise. Jeg elsker at spise. Så kravl dig op og få den fugl ud af reden. Jeg vil ikke spise fugle. Jeg synes, fugle er søde. Hvad er der galt, Freddy Kat? Det er kun en lille fugl. Du mener en lille, stakkels, pipende fugl? Ja. Jeg gør det. Nu skal den få sådan en stakkels lækker fugl. Hvad tænker du på? Du skal ikke holde mig tilbage. Jeg henter den. Jeg gør det. Nu skal den få. Ja, skynd dig nu lidt, dit lille fjols. Du skal ikke skubbe mig. Jeg er bange for at gå derop. Jeg lider af højdeskræk. Jeg vil ikke. Du får mig ikke til det. Jeg vil ikke. Du kan ikke få mig til det. Han gjorde det. Skynd dig nu lidt, fjols. Få fat i fuglen. Ja, giv mig nu fuglen. Ja da. Når du plager mig så meget, jeg giver ham fuglen. Hej, Bubba. Se her. Dylter. Hjælp! Bubba, hjælp! Nu vælter jeg igen. Grib mig! Hjælp! Grib mig! Hej, Bubba. Hvordan er du kommet herop? Hej, Bubba. Tror du ikke, det virker? Ja, selvfølgelig. Vi har det hele under kontrol. Gør det ikke. Ikke ned i æsken. Nej. Bubba. Ja, hvad er der nu galt? Jeg er bange for mørket. Så lukker jeg dig ud. Man synes, det er en puttikat. Man synes, det er en mittikat. Den stakkels mittikat. Hvad tror den slog hovedet? Bubba, jeg er ikke god til noget. Hold nu op med det. Selvfølgelig er du god. Jeg kan jo ikke engang få fat i fuglen. Ja, tag det nu roligt. Du skal nok få fat i den. Tror du, jeg får fat i den til sidst? Ja, og du får et stort brag ud af det også. Det gjorde mig straks mere rolig. Hold op, kylling. Lad være med det. Den lille finger skulle på markedet. Den lille finger skulle hjem. Den lille finger skulle gå ærner. Hvad siger du så? Jeg er løbet tør for fingre. Her er mittikat. Freddy, hvor er du? Sig noget til mig. Sig nu noget til mig. Kom nu, hold op med dine klovnerier. Skammer du dig ikke? Jeg ved det ikke. Hvorfor gør du den slags ting? Jeg er en slem missekat. Det ser ud som om, jeg ikke kan fange fuglen.
Tag det roligt. Men jeg kan ikke gøre det. Den her skal nok få dig derop. Tænding. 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 Hej, Bubba. Jeg er en rigtig kampflyver. Jeg får vagthaverne. Et uidentificeret flyvende objekt flyver rundt om mit lille hoved. Er der en forsikringsmand i nærheden? Luftkampen er slut. Lyset er slukket. 2 minisekonder er faldet. Luftkampen er slut. Lyset er slukket. Efter den kom nu. Sluk så det lys.